Ça va pépele, toza pépele, biso pépele. Ça va pépele, toza pépele, biso pépele. Hey guys, vi er til Afcon 2026. Og i dag står dagen altså på en masse god fodbold, god vibes, culture, people, everything good. Er vi på medium-teamet, så kom med. Tu sais toujours Jojo qu'on voit. Bien, mon âme bien. Attitude de ton anzoto yo, elle m'arra. Quand tu rêves d'un roi, la couronne est portée par Aigle Warrior suprême. Yeah, today you're gonna lose. Ghana on top. Watch out. Gæste her, vi er lige ankommet til Afcon 2026, og jeg siger til jer lige nu ikke kæmpe vibe. Vi er ikke engang startet, men man kan mærke viben. Jeg glæder mig til at se nogle gode bold. Hygge med folk. Det er længe siden, jeg har set folk, så... Det er det. Og jeg skal lige sige en ting, ikke, til alle sammen derude. Jeg ved godt, man ikke må holde med nogen, men... I ved godt, hvem vi holder med. Forstår du, hvad jeg mener? Back to back. Bare så ved. Hi guys, der er cirka 30 minutter tilbage til at dørene åbner, og vi er egentlig bare klar her. Vi har spillerne. Der er folk, der er i gang med at sætte nogle ting op, men ellers så er vi klar. Toujours swagger no limite. Talana, naina coco jojo. Tu sais toujours Jojo qu'on voit. Ça va pépele lelele. Petit shopping personne t'honoré. Watch, vi vinder i dag. Sidste år, det var en disaster. Er det ikke sådan noget på? Come on, man. Come on. Det er Kakalika. Kakalika, kalika, kakalika, kalika, kakalika, kalika, kakalika, kakalika, kalika. Guys, Congo kan spille imod i træer nu. Ja. Det var også der vandt sidste år. Hvad vil I sige nu, hvor I kommer første gang til at spille mod Big Time Winners? No nerves. No nerves, huh? We ready. Ready? Yeah, we ready. Ja, tak. Lige nu spiller Congo mod Træer, og Ghana spiller mod Uganda. Så it's very exciting. Hey! Guys, Congo har scoret et mål! Hey! Celebrate! C'est le minimum, j'ai le style en moi. C'est le minimum, Culinan Bordeaux. C'est le minimum, je lève mon poignet en l'air. Je lance la tendance et l'heure. Hvad? Jeg troede, vi var sådan her. Nej, men det kan mærke, jeg er vi. Sådan der er vi ikke sådan der i dag. Det kan mærke, jeg er vi slet ikke. Jeg glemmer altid Congo som en bror. Men jeg føler, når vi så siger, hello, hi, how you doing? You're just, vi vinder også sådan i lov. We could never do that. We all fame. You guys cheating, huh? Det går ikke, bror. Det går ikke. We're gonna see you. Yeah. Jeg vil sige, at det er en god start, stille og rolig start. Vi spiller mod Sudan, så jeg tænker bare, at vi skal kunne på herfra, så er det Congo næste gang, ikke? Ja, vi vil! Hvad der skal med Congo? Spiller mod Congo. Congo spiller mod Elfenbenskysten, og der står stadig 0-0. Men det er en meget spændende kamp, men I er sikre på, at Elfenbenskysten har den? Ja, altså jeg vil sige, ud fra hvad jeg kan se på banen, så ser det rigtig lovende ud. Kampen er meget tæt, men jeg kender de her spillere her, og jeg ved, de har arbejdet rigtig hårdt for det her. Og jeg lover, at de kommer i finalen. Wise words. God blessed us with this wonderful weather. I laver film på pas! Pas på, ja. Pas på.
semifinalerne, og lige nu skal Eritrea spille mod Gambia, og Uganda skal spille mod Kongo, så det her bliver rigtig spændende. Det er rigtig varmt, der er god stemning, solen skinner, jeg kan se, at jeg bliver lightskin her derfra. Vi hygger, alt er godt. Kongo er i semifinalen, så I ved, hvor mit hjerte ligger. Come on! Er det dit første AFCON? Ja, det er det. Det er virkelig fedt. Ja. Jeg føler mig ikke holdt udenfor. Jeg føler mig... we're all the same here. Right. Hvordan har du med Gambia i semifinalen? Men prøv at høre, vi er her ikke for sjov. We came to win. Vi vandt sidste år. Vi tager revanche lige om lidt. Hello! Kongo har lige scoret 2 mål, og Gambia og Eritrea spiller, der står stadig 0-0. Semifinal mod Eritrea, og Gambia er lige blevet færdig, og Gambia vandt. Så Kongo og Gambia i finalen igen! May the best man win. Hvem tror du vinder finalen? Gambia. Jeg tror, Kongo vinder. Jeg håber Gambia vinder. Hvem tror I vinder finalen? Kongo! Gambia er finalen for anden gang. Vi glæder os. Vi er spændt. Det er derfor, vi kommer. Hvordan synes du, Gambia har spillet i dag? Jeg spiller godt. Der var lige lidt her den sidste kamp, men det kan ske. Det er også en del af det. Vejen til finalen, det er lige meget. Det hele handler om at være der, ikke? Come on. Det er officielt finaletid, og de har lige spillet nationalsangene, og crowdet går crazy.